Gerne se. Nej. Jeg skal sende til politiet, hun tvinger eleverne til at tage billedet. Har du fået fototilladelse fra forældrene? Tak. Der skal politirapport. Ja, Mohammed, kom! Mohammed, kom. Gerne se du. Gud med sat, du der. Vær glad. Gør med i sidste. Mohammed, du er bare. Sketch. Jeg skal bruge den til elevplan. Prøv at se. Alle ligger. Nu ser Gage til alle ligger. Alle er bare gået og så stået, ikke? Alle gik. Hvorfor? Jeg vil stolte af det. Kom her. Du skal have politirapport. Hvad skal jeg? Kan jeg huske, jeg fortalte det der med, at hun skriver noter ned og så videre. Det er derfor, hun tager billeder. Skal jeg holde min mappe? Hun skal give den til jeres forældre.